Det så jo, så kom revanchen. Det må være super forløsende. Jamen, det er utroligt dejligt at endelig få Roskilde med nakken. Nu har vi haft to lidt irriterende kampe på udebane, synes jeg, hvor at det sådan set sagtens kunne have været til mere. Og så ved man jo bare, at når vi kommer her på hjemmebane, så har vi jo vores lille fort, som er sådan set rimelig godt kørende. Så det var rigtig dejligt. Det virkede til at være en meget hårdt spillet kamp for tilskuere. Hvordan oplevede du det på banen? Jo, i første halvleg synes jeg ikke, at der bliver gået så meget til stålet igen. Der er nogle eftertaklinger, som jeg synes er lidt ubehagelige til tider, men den bliver selvfølgelig kredet hjem her til sidst, fordi de begynder at spille rigtig fysisk, og vi måske ikke får vores spil så hurtigt kørt rundt, og ikke så meget flow ind på midten. Vi mangler måske at spille flere bolde ind igennem midten, hvor der sådan set er rigtig meget plads til Hebo og E. Og det falder vi lidt fra, men altså, det er sådan nogle ting, der sker jo, når det andet hold begynder at spille så fysisk. Så er der faktisk kun 3 point til andenpladsen i ligaen. Kan du prøve at sætte ord på, altså det her med, det er så tæt, altså alle hold kan slå alle? Og... Jamen altså, det er utrolig uhyggeligt og utrolig spændende. Og specielt for fans, det kunne jeg forestille mig, dem der følger rækken. Men vi skal sådan set bare blive ved med at spille. Nu har vi haft 3 rigtig gode kampe her i streg i ligaen, og så tror jeg sagtens, at vi kan snige os højere og højere op i tabellen. Vi har 4 gode kampe her tilbage, som jeg synes godt, at vi kan få rigtig mange point ud af, så det skal vi helt klart gå efter. Og det næste er Vejle ude. Hvordan skal I tage med fra den her kamp? Jamen, vi skal jo tage med, at vi holder nullet for første gang i en sejr. Det er rigtig dejligt, specielt for os at spille noget bag her og Thomas. Og så skal vi tage med, at vores angrebsspillere er begyndt at flyde lidt mere. Vi scorer 2 mål i åbent spil, som også er forholdsvis nyt for os. Og så har vi også fået Mama i gang, som jeg tror bliver rigtig, rigtig godt.